Og så er vi i gang. Så, Hej Anita. Goddag, og hjertelig velkommen. Nu starter vi Anita. Hej Anita. Hej. Hvor går det dig? Hvor er det, vi skal hen i dag? Vi skal ind til en stor by, der hedder Verona. Okay, hvad siger du til det, Andreas? Altså Verona, der har jo været VM's landevejscykling mange gange. Jeg kan blandt andet huske i 2004, hvor Oscar Freire, han vandt i Verona. Og Michael Rasmussen, han kørte i top 12, mener jeg. Og Det var Jeppe Skødt interesseret i. det er ikke så spændende. Sig pigerne, mand. Hvor? Altså, jeg vil sige det på den måde, at kvinderne, de gør meget ud af sig selv hernede. Og det er jo Det her er dejligt. Lige mig. Det er dejligt for os drenge og mænd, eller drenge Unge. og resten. Og resten. Det er dejligt, så kan vi jo nyde udsigten, og vi kan blive tilfredsstillet med vores øjne. Hvor med dig, Andreas? Dejligt. Hvordan stopper han simpelthen optaget? Skal jeg bare trykke igen på shouter? Tryk igen. Nå okay, men jeg er ikke færdig nu. Jeg er ikke færdig nu. Jeppe, du skal næsten vente til, der kommer drama med optagelse. Der er meget tørt. Eller tørt, det ved jeg ikke, men det er rigtig varmt. 35, 40 grader. Jeppe, du filmer jo bare luft. Jeg stopper nu.